Det er vel klar til skadning. Skadning. Følger du dig? Ja, det er godt. Det er vel. Du sætter væk. Jeg tager lidt lille tag. Ja. 7-8. Klar til skadning. Skadning. Det er vel. Du sætter i. Tag tag. Lille tag. Tag et lille tag. Jakob. Okay. 1 og 2 tager tag. Frem. Ja, så retter vi op. Det er 1 og 2, der skal gøre det. Skræder lige væk. 2 sekunder. Skræder tilbage igen. 1 og 2. Yes, så hvis... Nej. Hvad fanden laver du? Nej. Ja, vi skal have 7 skod, 8 eller 1 eller 2 ro. Go. Ja, det kommer vi ikke til. Ja, du kan ikke holde fast i orden. Ja. Nej, vi skal lige ud igen og ind igen. Ja, vi skal lige ud. Hvis styrbord skader, bagbord over. Kom. Ja. 1-4 tag frem. Nej, det er vel. Vi sætter i bagbord. Over i styrbord. Kom, skød væk i bagbord. Klar til skød. Skød væk. Skal længere over mod styrbord side. Så styrbord slækker lidt. Ja, det er fint. Starter jeg op igen. Lægger vel i bagbord. Tager et tag i bagbord. Det er vel. 7 og 8. Skår væk. Ja, er klar. Du må gerne tage et tag 2. Ja, 2 tag et tag. Bliver bare ved med at skåre. Ja, det er vel. 7 og 8. Skår væk. Ja, skår væk. Kom. Ja, det er vel. For fuck's sake. Ja, vi skal lige lidt frem. I gør det forkert. Okay, skår væk i styrbord. Og røg bare på. Ja, ro væk. Klar til ro væk. Ro væk. Det er vel. Vi sætter i bagbord. Skår væk i bagbord. Ja, bliver ved. Tager et skådtag i det. Skår væk over hele linjen. Det er vel. Sæt i. Tag et tag. Ja, du tager et tag 2. Meget lille tag. Ja, det er fint. Skår væk. Nu er det sidste chance, ellers så er bare liggende der. Så ruer de 3 andre. Det er i orden. Ja, men det er sgu sværere sagt end gjort. Ja. Tror du det? Ja. Ro væk. Skal ikke signal de andre. Jeg skal træne det her. Ja. Det er vel. Sæt det i bagbord. Ro i styrbord. Skøjet i bagbord. Ja, det ligger helt over. Klar til skødning. Skød væk. Jeg må virkelig blive syg af det her. Beklager for dårlig tillægning. Slækker i bagbord.
Ja, slækker i bagbord, siger jeg. Det er vel. Tag et tag i bagbord. Tag et tag til. Tag et tag til. Og klar til skårene. Skør væk. Det er vel. Skyd større styrbord. Kom. Det er vel. Sæt i. Tag tag. Tag tag. Tag tag. Så er det det nu. Ja. Østerbro. DSR. Aalborg. Ja. Tinke. Go. Og 1, 2, 5, længde, længde, 3, længde, 4, længde, 5, 10, 1, 2, 3, længde, 4, længde, 5, 6, længde, 7, længde, 8, længde, 9, længde, 10, finder bane her, 5, 2, 3, 4, 5. Ja, holder vi fast her. Send det der. Send det der. Send det der. Hold ved. Mærket. Her. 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 Send det. Her. Send det. Her. Holder sammen. Her. Holder sammen. Her. Holder teknik. Her. Sender langt. Her. Sender langt. Her. Sender langt. Sidder på deres træerplads. Sender afsted. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Holder teknikken. Her. Sende. Her. Sende. Her. Sende. Ligger tempo 35. Holder vi fast. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Sidder på Holstebros 1 plads. Det er din plads, Hauke. Den holder vi ved. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Her. Holder teknik. Her. Slingshot. 3. Der. Sende. Her. Sende. Finder vi bane igen. Sammen. Her. Sammen. Holder teknik. Her. Holder fokus. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Der kommer 10 om 2. 1. Denne gang. Sætter den afsted. Trykker den op. Her. Her. Samler op. Få den op. Rolig, rolig, få den op. Finder sammen igen. Her. Sender den afsted. Her. Sender den afsted. Her. Trykker den op. Her. Trykker den op. Her. Trykker den op. Her. Tager 10 igen. 10 om 2. 1. Denne gang. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Holder fokus. 8. Holder fokus. 9. Holder fokus. Vi er i de første 1000. Sende. Her. Sende. Her. Sende. Her. Sende. Jeg er på deres sætterplads igen. Trykker vi den op. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Holder bane på 35. Samler den op. Her. Sender den langt. Passer på, den ikke hænger i styrbord. Samler den op. Holder fokus på teknik. Her. Op til mærket. Her. Op til mærket. Finder sammen. Her. Trykker. Samtidig. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Sender den langt. Her. Jeg er på deres spidsbold. Her. Trykker den afsted. Her. Trykker den afsted. Her. Trykker den afsted. Her. Holder sammen. Her. Holder sammen. Her. Holder sammen. Her. Sender den langt. Her. Sender den langt. Kommer 10 om 2. 1. Denne gang. Send den afsted. Her. Mærket. Her. Mærket. Her. Mærket. Her.
mærket. Her, mærket. 5, 6, trykker. 7, trykker. 8, langt. 9, langt. 10, bane. Her op til mærket. Her op til mærket. Her, Anders, kom. Giv mig dine ben. Her er det dine ben. Her, mærket. Vi husker at trække vejret. Mærket. Her, mærket. Vi trækker fra dem stille og roligt. Og nu er vi fast. Mærket. Her, mærket. Her, mærket. De sidste 500 meter. Mærket. Holder vi hovedet koldt. Holder vi tempoet. Holder trykket højt. Her, mærket. Her, mærket. Her, mærket. Her, mærket. Her, mærket. Her sender den langt. Her sender den langt. Her sender den langt. Holder teknik. Holder tempo. Holder tryk. Holder fokus. Mærket. Her, mærket. Her, mærket. Her, mærket. Her, mærket. Henter så småt ind på, så vi trykker den op. Her sender den langt. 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 Her op til mærket. Her op til mærket. Her sender den langt. Hør publikum over. Kom. Giv dem alt, hvad de vil have. Her. Vi vil ro klubben. Der kommer et smut om 2. 1. Denne gang. Tryk den hjem. Her trykker den op. Her trykker den op. Her sender den afsted. Her trykker den op. Her sender den sammen. Her sender den sammen. Her sender den sammen. Her sender den sammen. Jeg er stadig på deres inderplads. Det er din plads, Hauke. Her. Samtidig mærket. Samtidig mærket. Samtidig mærket. Samtidig mærket. 10 til døden. Denne gang. 1. Samtidig. 2. Samtidig. 3. Samtidig. 4. Samtidig. 5. Sende. 6. Sende. 7. Sende. 8. Sende. 9. Sende. 10. Det er vel. Sæt i. Sæt i. Sæt i. Sæt i.